I disse dage for 40 år siden, der startede man bordtennisklubben B75 i Hirtshals, og er der en, der ved noget om klubben og var med til at starte den og stadigvæk er med, så er det dig, Lars Rockher. Velkommen i studiet. Tak skal du have. Og godt nytår. Tak skal du have, Niels. Det er noget underligt noget med tid. Vi talte om det lige før. Ufatteligt, at der er gået 40 år. Hvis jeg sådan lige spørger dig, sådan lige spot on, hvad er det første, du husker tilbage for 40 år siden? Jamen det er nok sådan umiddelbart, så er det egentlig, at jeg skifter navn. Du skifter navn? Ja, altså fordi jeg brugte jo ikke navnet Rockher op til for 40 år siden, fordi jeg brugte min fars navn. Så jeg brugte Dalsager. Men min far, han blev meget, meget sur over, at vi unge, vi ville lave den her idrætsforening. Og var bange for, at det skulle gå ud over hans kunder, fordi det var jo, vi kritiserede jo Horne KFM. Det var jo hans kunder, ikke? Så resultatet af det skænderi, det blev, at jeg tog min mors ungpindnavn. Det er sådan det første, jeg tænker på, ikke også? At det var, at jeg skiftede navn. Og Lars, det er jo altså gået meget godt, siden klubben blomstrede dengang, og du var med i mange år. Så gik den lidt ned i kadence på et tidspunkt, du var lidt væk fra den, og kom så tilbage for nogle år siden, og nu fejrer I altså lige pludselig 40 år. Vil du sige, at klubben faktisk i dag er den stærkeste nogensinde, i den stærkeste udgave? Ja, det er der ingen tvivl om, fordi at det var jo i, hvad kan vi sige, den der første Lars 1.0 eller sådan noget, ikke? Altså der var det jo mig. Altså jeg var den der ildsjæl, der rendte ned hele tiden, ikke? Og det er jeg jo ikke mere. Altså jeg er der stadigvæk en hel del med det at gøre. Men altså det er meget, meget, meget bredere fundament, der er ledelsesmæssigt. Så på den måde har den aldrig været stærkere. Mange vil sikkert sige, dengang for 40 år siden, at det var da vanvittigt at starte en bordtennisklub i Hirtshals. Var det også en kommentar, I blev mødt med dengang, eller du blev mødt med dengang? Nej. Det var egentlig ikke. Altså nu var jeg slet ikke ment, det skulle være en bordtennisklub, det skulle være en fodboldklub. Fordi det var jo... Fordi vi var irriteret på, vi unge på Horne KFMX, hvor jo helt modsat i dag, så spillede religion ret stor rolle længere. Og det var det, vi var sure over. Så meningen var jo, at vi spillede fodbold, og vi skulle spille fodbold, ikke? Det viste sig bare at være umuligt at få en fodboldbane. Det kunne vi ikke etablere. Og så sad vi ned, og så var den pragmatiske løsning. Det var bordtennis, fordi det kunne vi ligesom overskue. Vi lavede 2 spånpladebord nede ved far på hans værksted i Søndergade. Så det var egentlig slet ikke meningen fra starten af, at det skulle være bordtennis. Jeg anede ikke noget om bordtennis. Og Lars, du har også tidligere sagt, at det var egentlig måske ligegyldigt, hvad det var for en sport. Det handler også om menneskesyn, da klubben sådan først kom i gang. Den er jo skabt på et menneskesyn. Altså, det er jo skabt på, at vi unge dengang i 70'erne oplevede, at den forening, vi var en del af, at ikke tog hensyn til os som medlemmer. Ikke vi tillade sodansdiskotek. Det var det, der blev anstødstenen til. Men altså, der var mange ting, ikke, hvor vi oplevede, at det egentlig ikke handler om os unge. Så den er jo lavet, fordi at vi vil lave en forening, der var for medlemmerne. Det var jo egentlig det. Så den er jo skabt ud fra et som jeg altid siger, et dannelsesideal. Så blev det bordtennis, og så blev det skide sjovt, og så blev det meget vigtigt, at vi spillede bordtennis. Men det var det ikke fra starten af, men dannelsesidealer er jo aldrig forsvundet. Lars, du har set mange blive kørt igennem den her klub. Nogle af dem er der i dag, andre er rundt omkring i verden. Er det ikke fedt at være vidne til her 40 år efter starten? Jo, altså der er jo ingen tvivl om, at det har beriget mit liv enormt, og at meget af det, som jeg laver i dag, det laver jeg da på grund af den der bordtennisklub. Altså den forandrer mit liv, ikke? Den forandrer mit verdenssyn. Og den gav mig en selvfølelse, ikke? Altså, fordi jeg kan jo bare møde nogle af de gamle medlemmer, så kan jeg få en fornemmelse af, at jeg har gjort en forskel. I forsøger at samle så mange som muligt af de her gamle KF'er den 17. januar 2015, Lars, hvor I markerer de her 40 år. Det bliver jo spændende at se, hvor mange det kan lykkes at samle. Ja, altså ja, det er jo svært, ikke, fordi folk har deres liv, og de lever mange forskellige steder, og John Olsen, han har valgt at holde 60 års fødselsdag samtidig, og det er jo nogle af de samme mennesker, ikke? Altså sådan er det jo. Så det er meget, meget spændende at se, hvem der kommer. Altså, men det vil være fantastisk for klubben, fantastisk for mig, hvis der kommer rigtig mange. Lars Rockher, vi vender tilbage om et øjeblik her på Skaga FM, men først lidt musik.
I disse dage for 40 år siden, der skabte en gruppe ildsjæle bordtennisklubben B75, og man markerer de 40 år ved et stort arrangement her den 17. januar. Med i studiet har fortsat klubbens stifter Lars Råkjær, og det er jo ikke nogen hemmelighed, at B75 nu får helt nye lokaler, nemlig en flot bordtennishal ved Hirtshals Idrætscenter. Noget, som Lars Råkjær har svært ved at forstå. Ja, altså jeg forstår det stadig ikke helt. Altså det gør jeg ikke. Altså det er lidt uvirkeligt for mig. Altså det er ligesom, når man fik barn første gang, ikke? Som mand, at det er lidt uvirkeligt for mig, indtil man står med barnet i hånden. Altså, jeg synes, det er uvirkeligt. Altså, jeg har lige været nede her i julen og spillet nede i Boligskolen, det er ikke, jeg tror ikke rigtigt, det går op for mig næste. Så tror jeg sgu ikke. Ikke før jeg er deroppe. Jeg mærker de der nye lokaler. Hvad bliver vigtigt for jer? Fordi nu har I jo haft en træningskultur på Ulka-skolen igennem mange år, og nu kommer I til helt nyt, måske steril byggeri fra starten af. Skal I have sjælen? Hvordan får I sjælen med ind i de her nye rammer? Jamen det er da også det, jeg er mest bekymret for. Altså fordi det er klart, at vi har gået fra at være vældig autonome, og man kan sige, at de senere år, der har jo kun været os i de der spøgelsesbygninger, ikke? Men de har også været med til at skabe noget vigtigt for os, altså fordi det har gjort vores fællesskab endnu stærkere. Så jeg er da nervøs for, hvordan det her påvirker os, at vi kommer op i en større sammenhæng, som har deres idéer om, hvordan idrætsforeninger skal drives, og som derfor påvirker de rammer og de foreninger, der er i det. Det er jeg da lidt nervøs for. Altså, jeg tror da, at vi skal virkelig holde fast i os selv nu, fordi vi får ikke det samme lette tilgang til det sociale liv rundt omkring klubben, som vi har haft. Men Lars, alene det, at I er bevidst om det, så er man vel kommet et stykke vej? Ja, det mener jeg. Det er jo ikke sådan, fordi jeg tror, okay, men jeg er bare klar over, at det er noget, vi skal være opmærksom på. Ikke også? Fordi at vi er jo vant til at samles os rundt omkring os selv. Nu bliver det jo svært, ikke? Fordi at Hirtshals Idrætscenter, det er jo forpagtet et cafeteria, og sådan er det. Men det gør jo så, at vi skal jo på en eller anden måde finde ud af, hvordan kan vi være en del af os selv, samtidig med, at vi er en del af noget andet. Og det er jo ikke nødvendigvis et paradoks, men det kræver jo en eller anden form for tilpasning. Lars, hvis vi skal tale sådan lidt om jeres talentpleje. I har jo samarbejde med flere skoler. Ja. Er det også noget, du ser som vigtigt for klubben, at man også bliver ved med at satse på egen avl, om man så må sige? Ja, altså det er jo ligesom det hele handler om. Altså den dag vi ikke gør det, så er jo mennesker som jeg ikke længere i den her klub. Altså fordi at hvad er det jeg brænder for, og hvad er det de mennesker som er her sammen med mig brænder for, så det er jo børnene. Altså det er jo den der glæde, det er det at vi kan skabe den udvikling, det er det at at jeg kan møde en Jan Gundersen, som jeg var hjemme hos og få noget jomfruhummer, ikke? Med hjem til nytårsaften, ikke? Og vi kan snakke om gamle dage. Altså det er jo det, der betyder noget. Så derfor så kan vi sige, at det er jo givet, at det er det, vi vil satse på, fordi at vi er alle sammen, alle ledere i dag, så det er det, vi vil. Det er det, vi brænder for, det er barnet. Og det barn skal du jo have selv. Altså det kunne ikke hjælpe noget, det er et barn, der kommer og spiller, når det er 18 år gammel. Jeg kan huske for et par år siden ved jeres meget berømmede sommertræningslejr i Sindal, der viste du mig et lokale, hvor der var nogle SFO-drenge, der blev undervist af nogle fantastiske kinesiske trænere. Der sagde du, det her det er faktisk noget af det, der gør mig allermest stolt. Det falder godt i tråd med det, du siger her, Lars. Ja, fordi altså det handler jo om at gøre noget for Vendsyssel, ikke? Det gælder om at gøre noget for Hjørring Kommune, det gælder om at gøre noget for børnene i Hjørring Kommune. Altså, og det jeg vil bruge og har brugt min viden til efter jeg kom tilbage, det er jo hvordan vi kan inddrage verden i vores lille lokalområde. Og jeg tænker så meget på for eksempel Kai Poder, kommer jeg til at tænke på, ikke, når jeg står og snakker om det, fordi jeg husker, da han lavede Dyregården, ikke, så var jo også ideen der, at han skulle lave Dyregården for nogle børn med nogle specielle behov for vores område. Men hans idé var, at jeg ville lave Dyregården så attraktivt, at alle vil være der, og det vil gøre mine børn specielle. Og der er Kai og mig fuldstændig enige, ikke, at det er det handler om. Altså vi skal lave noget heroppe, som gør, at alle i hele verden vil være her, og det gør os selv specielle. Og det er vel også derfor, I kan tiltrække dem, I kan, Lars? Ja, det er ingen tvivl om, altså for det første, så er der ingen tvivl om, at mange af de der spillere, der kommer udefra, og de trænere, der kommer udefra, de kan godt lide det her menneskesyn.
Altså, de kan godt mærke, at når de kommer hertil, så handler det ikke kun om bordtennis. Det handler om noget mere end bare bordtennis. Det handler noget om at lave et fællesskab, hvor det betyder noget for hinanden. Og det er jo nok noget vigtigt for de fleste mennesker, så det gør egentlig, at vi får nogle trænere, som kommer her, fordi vi er specielle, og det profiterer vi så af. Det profiterer vores børn af. Det gør, at vores børn får en oplevelse, som er helt speciel, som man ellers ikke kan få andre steder i Danmark, i en bordtennisklub. Og det sagde altså stifter af B75, Lars Rockher. Anden halvdel af jubilæumsinterviewet med ham kan du høre senere på Skager FM.